Go. Hej 6. klasser. Vi er her for at lære jer to be i datid, som er lidt ligesom to be i nutid. Reglerne ved det er, at vi har en første person, en anden person og en tredje person i to grupper, som er i ental og i flertal. Første person i ental er I was, og så har vi skrevet de danske sammenligninger her. Så den danske sammenligning her er jeg var, og så lige snart vi bare nævner de andre, så kan du se den danske sammenligning der. Anden person er you were. Tredje person, det er he, she, it, was. Første person i flertal er we were. Anden person i flertal er you were. Og tredje person i flertal er they were. Og vi har så lavet nogle sætninger, som vi lige prøver at lave. Så my book, not in the room. My book, det er i tredje person ental. Det bliver så til et, på grund af at det ikke er en levende ting. Så det er my book was not in the room. Så har vi så you, not a very nice person. Så har vi så ental igen, men den her gang anden person. Så derfor, i stedet for at skrive was, så skriver vi you were not a very nice person. Og til sidst, men ikke mindst, så har vi we not home yesterday. Og det her, det er nede ved flertal. Og det er we were not home yesterday. Og